Øj, jeg filmer. Hvorfor ligger vi med sådan her? Det får jeg ikke. Nu prøver vi bare lige det. Øj, det er jernet, det skulle gerne gå sådan efter polerne. Og jeg det danner sådan nogle mønstre. Og lige sådan tager det op. Og hvis vi sådan tager det op, så er det bare sådan... Så hvis vi ryster det, så ødelægger vi det der. Ja. Og så hvis vi tager det ned på igen. Du kan også tage den rundt hernede. Ja. Ja, se. Det er smart. Skal jeg stoppe nu? Prøv at høre her, jeg har lige sat min computer til. Sådan her rydder vi op. Den her, den måler magnetens kraft. Så det kan man prøve at gå op og gøre. Så kan man se, hvis jeg holder den til syd, så viser den minustal. Hvis jeg holder den til rød, nord, så viser den positiv tal. Og hvis jeg holder den her midt for, så kan jeg se, at det her den er svagest. Så det synes jeg også, I skal gå op og lege med.